Jeg er blevet bedt om at tale om, hvad det betyder for mig personligt som nyuddannet, som familiefar, som kreativt og politisk anlagt menneske, at der nu er indført borgerløn i Danmark. Jeg blev kandidat i sociologi fra Københavns Universitet i marts sidste år, og det var en stor begivenhed i mit liv. Jeg havde sammen med min specialemarker lavet et temmelig våget og meget passioneret menneske, meget passioneret speciale om menneskers moralsk forkastelige udnyttelse af dyr. Og censor beskrev vores arbejde som citat pissegod sociologi. Så vi var glade. Udover at være et eksempel på pissegod sociologi, så var vores speciale karakteriseret ved, at det var skrevet fuldstændig uden skelen til arbejdsmarkedet og jobmuligheder. Og det gjorde ikke noget, for der var jo borgerløn i Danmark. Og som nyuddannet havde jeg mulighed for at tage mig god tid til at søge meningsfuld beskæftigelse, uden at skulle mærke konkurrencestatens klamme ånd i nakken, eller efterleve dagpengesystemets pæsende krav. Jeg var nyuddannet, men jeg var ikke ledig, som jeg ville have været det, dengang dagpengesystemet var næste station for en lidt skæv sociolog som mig med musik og græsrodsaktivisme på CV'et og en nævneværdig erhvervserfaring. Ledig er faktisk det sidste ord, jeg vil bruge til at beskrive den tilstand, jeg har været i, siden jeg blev kandidat SOC. Jeg har snarere været temmelig optaget. Jeg har brugt en hel del tid på at skrive BHD-ansøgninger, fordi jeg måske godt kunne tænke mig at forske. Jeg har talt på forskellige konferencer og symposier med udgangspunkt i mit speciale. Jeg har fortsat mit græsrodspolitiske engagement, og jeg er blevet live-medlem i et nyt dansk band. Og ikke mindst har jeg gået hjemme med min søn, Sølve, som til trods for, at han nærmer sig de to år, endnu ikke er begyndt i vuggestue. Tænk, hvis jeg oven i alt det skulle have spildt min tid på tvungne ansøgninger om jobs, jeg vitterlig ikke var interesseret i. Absurde, desillusionerende møder i jobcenter og A-kasse. Udfyldning af åndssvage blanketter og venten i endeløse telefonkøer. Tænk, hvis jeg skulle have kæmpet med den destruktive psykologiske effekt af det hedengangne dagpengesystem og den kultur og diskurs, der tidligere herskede omkring det at tage lønarbejde. Jeg ser langt hen ad vejen mig selv som typen, der ikke bare følger strømmen. Jeg har nok en relativt stor modstandsdygtighed, når det kommer til samfundets normative pres. Men alligevel må jeg nok erkende, at jeg også har en dydsiget side. Og jeg ved, at jeg i længden ikke ville have været immun over for systemets negative påvirkning. Jeg havde nok med tiden mærket den der snigende, dårlige samvittighed over at være på offentlig forsørgelse, over ikke at gøre nok for at finde bare et eller andet arbejde. Jeg havde nok oplevet en vis impuls til at jage den særlige anerkendelse, der lå i at have et rigtigt job. Selv hvis det job skulle forekomme mig mindre meningsfuldt og mindre vigtigt for det danske samfund og for verden, end hvad jeg ellers gik rundt og lavede. Men fordi der jo var indført borgerløn i Danmark, da jeg blev færdiguddannet, har jeg heldigvis aldrig skulle stå til rådighed for staten. Jeg har ikke skulle tage del i noget, jeg ikke sympatiserer med eller kan se formålet med. Derimod har jeg været fri til at forfølge det, der tænder mig, til at tilbyde mig der, hvor jeg mener, jeg kan og bør bidrage. Så indførelsen af borgerløn har altså for mig været en positiv tydel, at det at blive færdiguddannet har været en positiv oplevelse. Det at skulle indlede et nyt kapitel, uden at vide præcis, hvad det kommer til at indeholde, har været forbundet med lyst og med muligheder, frem for eksistentiel krise, angst og depression. Og så er der familielivet. Indførelsen af borgerløn har betydet, at min kæreste og jeg uden problemer har kunnet passe vores søn hjemme de to første år. Og det har været helt afgørende vigtigt for os. Havde vi ikke haft borgerløn, ville vi nok have skulle bruge en hel del mentale ressourcer på at frigøre os fra den. Sådan er det jo mentalitet, der dominerede samfundet tidligere.
den mentalitet, der fik forældre til pligtskyldige at aflevere, pligtskyldige at ignorere knuden i maven, når de forjægede og afleverede deres 10 måneder gamle børn i overfyldte vuggestuer, fordi alternativet var for fremmed eller for mangs vedkommende reelt ikke eksisterende. Sølve kom til verden, mens min kæreste og jeg begge var studerende, og han blev født i maj. Hvilket betød, at vi kunne gå hjemme sammen de 2-3 første sommermåneder og stille og roligt indfinde os i vores nye tilværelse som familie. Da de 3 måneder var gået, vendte jeg tilbage til studiet for at skrive mit speciale, mens min kæreste var på barsel fra sit studie. Da jeg blev færdiguddannet, kunne jeg takket være min borgerløn tilbringe endnu en ubekymret sommer sammen med min kæreste Sølve, som på mystisk vis var blevet til en lille dreng på et år. Da sommeren lagtede mod enden, var det til min kærestes tur til at vende tilbage til studiet for at skrive sit speciale, og jeg var nu fri til at overtage hjemmepasningen. Et par dage om ugen er sønnen så blevet passet af sine bedsteforældre, som også har fået mere tid til rådighed, nu hvor der er borgerløn. Og der har jeg så haft tid til at beskæftige mig med ting, der relaterer sig til det, jeg gerne vil ud og lave med sønnen om lidt. Nu hvor han er klar til det, begynder i daginstitutionen. Og selvom min kæreste er forhåbentlig kommer i job i den nærmeste fremtid, fordi vi gerne vil arbejde, betyder det, at vi modtager borgerløn, at vi også, når vi eventuelt får barn nummer 2, vil have mulighed for at have ham eller hende hjemme. For vi kommer til at være rige på tid. I vores nuværende situation kan vi for eksempel vælge begge at arbejde på deltid. 20, 25, 30 timer om ugen. Det bliver vi ikke ligefrem velpostret af, men vi kommer til at have råd til de ting, der er vigtigst for os. Eksempelvis at prioritere økologi og bæredygtighed i vores forbrug, og til at rejse og opleve verden. Og først og fremmest vil vi altså være rige på tid. Der er i dag mange mennesker, ikke mindst småbørnsforældre, som har et stærkt ønske om at tilbringe mere tid sammen med deres familie, end det var normalt, før der blev indført borgerløn. Og det har haft betydning for arbejdsmarkedet, der er i dag mange flere deltidsstillinger, og de fleste arbejdsgiver har en anerkendende tilgang til, at folks ønsker om og behov for at arbejde på deltid. Både permanent og i perioder. Så vi har altså ikke bare teorien råd til, men også reelt mulighed for at tage os tid. Og hvad skal vi så bruge alt den tid, kunne nogen måske spørge? Jo, vi skal jo netop bruge den på at være sammen. Min kæreste og jeg kan hente Sølve tidligt fra institutionen hver dag. Vi behøver ikke lave aftensmad på en halv time med Sølve parkeret foran en iPad, fordi der ikke er tid til at have med i køkkenet. Vi kan have en stille og rolig og rytmisk hverdag med tid til samtale og leg. Og konsekvensen af, at vi tager os tid til at være sammen som familie om dagen, behøver ikke at være, at min kæreste og jeg ser os nødsaget til at måtte arbejde et par timer hver eneste aften for at lokke det nødvendige antal ugentlige arbejdstimer. Der er også tid til at være et par, lege forholdet og tid til at se vores venner. Og så er der faktisk også tid til at være et individ uden for vores lille familie. Tid til kreative udfoldelser og til at være en del af nogle større fællesskaber. Min kæreste er for eksempel aktiv i vores lokale gårdlag, hvor hun har planer om at stille sig i spidsen for, at vi får anlagt fælles haver efter permakulturelle principper. Det er sådan en slags projekt, man kunne gå og fantasere om før i tiden, men som altid ender med at blive skrinlagt, fordi netop tiden ikke slog til. Jeg for mit vedkommende har min aktivisme og mit græsrodspolitiske engagement i dyreværnsbevægelsen og min musik, som jeg har mulighed for at holde fast i. Før i tiden, der kunne jeg godt gå rundt med en følelse af, at jeg spildte min tid og mit potentiale som menneske, når jeg både ville studere, spille musik og lave aktivisme. Og hvis jeg så engang imellem spekulerede i at fokusere på en af tingene, så forekom det jo altid oplagt, at det selvfølgelig var studiet, der måtte have forrang. Ikke på grund af dets iboende kvaliteter, eller fordi det ensidige var det, jeg holdt mest af, men fordi hverken musikken eller aktivismen jo umiddelbart kunne udvikle sig til levevej for mig. I sidste ende skulle jeg jo ligesom blive voksen,
og lande i et passende 37 timers lønarbejde. Udføre opgaver som staten eller markedet fandt relevante, og ikke mindst i en god skatteborger. Jeg oplevede til min store lettelse, at jeg er sluppet af med den følelse. Nu hvor der er borgerløn i Danmark, er lønarbejdet ligesom ikke øverst i et hierarki af anerkendelsesværdige aktiviteter. Og vores værdi som borgere gør os ikke op i, hvad vi på overfladen bidrager med til eller koster statskassen. Jeg kommer givetvis ikke til at betale så meget i skat som de, der vælger at arbejde 37 timer om ugen. Men jeg kommer til at bidrage og bidrage allerede på alle mulige måder som medborger i det danske samfund og som borger i verden. Og jeg føler, at der i dag i samfundet er en større anerkendelse af den enkelte samlede bidrag. Jeg har ikke de der stemmer i hovedet, som stiller spørgsmålstegn ved, om den måde, jeg forvalter min tid og mit liv på, nu er meningsfuld og solidarisk over for fællesskabet. Konkurrencestatens spøgelse visler ikke længere, at det er dejligt for dig, at du kan få tid til at være så meget sammen med din familie og se dine venner og spille musik og engagere dig i græsrodspolitisk arbejde og læse lange artikler og information. Men sådan kan vi jo ikke alle sammen leve, så hvad er du glad for, at andre arbejder 37 timer om ugen og betaler din hospitalsregning, når du bliver syg? Jeg føler mig velkommen i samfundet. Jeg hviler i mit medborgerskab, og jeg føler ingen skyld over at hygge mig. Og en gang imellem gør noget unødigt, som jo i øvrigt ifølge vores dronning slet ikke er så unødigt endda. Så hvis jeg opsummerende skal svare på, hvad det betyder for mig, at der nu er borgerløn i Danmark, er svaret, at det først og fremmest betyder mere tid. Tid til at have mig selv med i det, jeg foretager mig. Tid til min søn og min kæreste og den familie, vi udgør. Tid til at være et individ, som både holder af at udfolde sig kreativt, og som føler sig forpligtet til at engagere sig i at forandre verden til det bedre. Med andre ord, tid til at være et helt menneske. Og fordi indførelsen af borgerløn har medført et kulturelt paradigmeskift i forhold til, hvordan vi ser på hinanden som medborgere, er der ikke kun mere tid, men også mere plads i samfundet til at være helt menneske i den mangfoldighed af betydninger, som vi måtte have for hver enkelt. Skal vi give ham en rigtig hånd?